Hej, velkommen til min tutorial om, hvordan man laver en video med sin egen stemme. Okay, det første vi gør, det er, at vi åbner Internet Explorer. Gå ind på Google. Søger I under noget, der hedder Unregistered Hypercam 2. Der går vi i den her. Trykker vi på, skriver vi det herinde i feltet, og så download free. Så har vi den øverste her, Hypercam, det er den der sender fra download.dk eller download.com. For helvede. Okay, så trykker vi på linket, så har vi download now. Så trykker vi download her. Okay. Så er det, I gemmer den bare på skrivebordet eller inde i en fil. Det bestemmer jeg sådan set selv, da jeg allerede har det program. Så når I får det, så er det på den måde her. Så sådan ser den lille boks her ud. Den lille boks her. Den får I så, og det bliver vist gemt ind i dokumenter. Og så ind i sådan en lille, bare ind i dokumentmappen. Og så er det sådan en lille bitte boks, der hedder Hypercam 2. I kan ikke gemme den ud på skrivebordet, tror jeg, fordi det virker simpelthen ikke. Så kan du køre programmet. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har selv prøvet det et par gange, men det virker ikke. Jeg håber, den her tutorial her, den hjælper. Jeg kan også godt lave andre, hvis det er sådan.